Jo, så er vi her igen. Jeg elsker min intro. Jeg spiller Draven igen. Og jeg kommer højst sandsynligt til at redigere den her video, hvis det kommer til at gå godt. Så ja. Yeah. Men i top 1 har vi Emil, som er Smukkedry Gnar mod en Rengar. I junglen har vi en Sejuani, og vi kan ikke rigtig se deres jungler endnu, så ja. I mid lane, så tror jeg vist, at det var AP Israel. Ja. Bottom lane er det mig, Draven og Leona mod Lucian og Kog'Maw, tror jeg. Jeg tror åbenbart det helt fejl med lanesene. Triple kill. Easy. Can't look you in the face. I don't wanna have to lie. I wanted this love to survive. Now when I look in your heart. Okay. Nyheder til gratis brugere af Spotify. Du kan nu lytte gratis på din mobil. Ja, gratis. Forbered dig på at afspille kunstnere, spillelister eller albums i shuffle-tilstand. Du vil også finde Discover, Browse og Radio. Hent den nyeste Spotify-app for at få fantastisk musik på farten. Men det er fordi jeg kan gribe min kur. Nu skal jeg nok gå tilbage nu. Det skadede mig ikke engang, hendes kur overhovedet.
ind og stjæle mit kill. Stjæl hun vinker. Ja. Det var alt for det her game, kan vi sige. Tak fordi I så med, og giv et like og subscribe. Så